Jeg synes, det er hårdt. I skændes hele tiden, og nu en skilsmisse. Hvorfor? Vi skal være sammen for altid. Er det min skyld? For det har jeg det, som om det er. Jeg har det ikke godt. Jeg har det, som om jeg er usynlig. Jeg har det, som om I ikke ser mig. Jeg har det, som om ingen ser mig. Jeg har brug for opmærksomhed. Bare en gang imellem. Jeres opmærksomhed. Jeg har ingen at snakke med. Ingen, der gider mig. Ingen. Hver gang jeg prøver, bliver jeg afvist. Og nu har jeg fået nok. Fået nok af Hans. Fået nok af jer. Fået nok af det her samfund. Jeg kan ikke klare det mere. Og derfor har jeg taget denne beslutning. Farvel.